Du kalder mig tyk. Ej, det sagde du! Oh my god, du skulle bare gøre det, var. Der var sådan en pointeret med, hey, som Ritter gør ikke 1, 2, 3 nu den her episode, sådan. Men det kommer han til. Men hej ja, folkens. Hello, folkens. Velkommen til Minecraft Expedition Season 2.0, episode 2. Ja. Yeah. Vi kan nok huske, hvad vi lavede sidst. Vi var i gang med at bygge et hus, og så gik tiden lidt fra os. Den her episode kan vi allerede godt afsløre nu. Den bliver ikke særlig lang, fordi vi har ikke ret lang tid lige i den episode. Men det gør og ikke. Så også fordi, at det her, den her episode går nok primært på, at vi skal lave vores hus, så vi faktisk har noget at beskytte os. Noget siger mig, at vi når ikke at blive færdige med det med den tid, vi har. Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber i hvert fald ikke, at vi kommer langt med huset, fordi det er sådan lidt, det er meget det, vi kommer til at lave meget. Så det bliver ikke så meget eventyr i dag, tror vi. Men jeg tror også, at der var mange, der også altid spurgte, hvorfor vi aldrig nogensinde lavet noget af byggeri og sådan noget. Det gør vi den her gang. Ja. Og jeg tager lige de her oven, så vi kan få dem indenfor, for det var lidt akavet at have sådan en oven udenfor. Har du nogensinde set din nabo med en oven udenfor? Ja. Åh, oh, okay. Den brændte det hele af. Okay. hvor skal vi stille... Åh, Sviske? Oh, yeah, yeah. Du har mudstone. Nej, det smed væk i lavaen. Nej, det har jeg. kunne man ikke lave de her bjælker ud af det i stedet for? Og jeg tænker også på noget andet. I stedet for lapis lazuli? I stedet for de der grimme blok, eller de der blok, der bare er rene. Nå. No. Så hvad nu man gør? Jeg går lige så ikke sagt det nu. Så sådan, så dem her. Åh, dem, de er så nice. De er væsentligt pænere end den. Der så bruger de lidt til at være ved toppen. Ja. Sådan der. Man kunne også godt prøve at få det til at ligne en af de der rigtige undergrotter, hvor vi bruger det der. Og så bagefter skifte lapis lazuli om med mos. Det så ligner de der typiske grotter, hvor underverdenen plejer at være. Men det kunne man også godt. Det eneste der skal der så være træ. Ja, for vi har kun 47 mudstone, så jeg tror ikke rigtig, vi kan lave et hus ud af mudstone. Jeg tror, det ser ret kedeligt ud, hvis hele huset bare var mudstone. Jeg tror, det vil se ret sådan normalt ud. Og der er træ, det er nemmere at holde øje med. Det er nemmere at finde træ. Ved du, vi kunne være nice, hvis vi fandt birketræ? Fordi det er hvidt. Åh, det ville være flot med sådan et hvidt hus. Fordi så er det hvidt og stenfarvet. Så er det jo sådan hvid og sådan, jeg vil sige, grøn. Og det perfekte, det er, at vi har lige en skov hernede, så jeg kan faktisk godt gå i gang. Og der er mange birketræer dernede. Så sekunder, ja. Jeg skal lige lave en... jeg har faktisk allerede sticks. For jeg skal lige lave en... Har du nogen, hvad der hedder planker? Oh my god, du er allerede gået. Jeg kunne ikke lade være. Din fu! Jeg vil spørge, om du har nogen planker, fordi jeg mangler noget at lægge mine ting i. Altså normale træplanker? Ja. Jeg har mange. Vi skulle have haft en kistesviske, så vi har haft plads til noget derhenne. Ja, vi venter med kisten, til vi har indrettet os pænt. Jamen, jeg har masser lort i min inventory. Svisk. Svisk, det kan du godt tage igen, for jeg har ikke plads. Åh. men så skal vi vel teknisk set kun fælde birketræer. Ja, de hvide. Ja. De hvide kom til de hvide for at vide, hvad de ville vide. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. What? Det er sådan en mærkelig en, de der, hvor man også skal sige noget hurtigt. De der fucking ordkløveri. Ja, nemlig. Ligesom du stadig kan sige det der. 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Er det ikke sådan en stil? Jo. Prøv at se, hvor er det den der med, at jeg plukker frugt med en brugt flugt. Ja, den kan du stadig ikke. Jeg plukker frugt med en brugt flugt. Jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Hey, jeg får en tvivl i viden om helt vildt fuck, der skete for mig i dag. Eller, der er det der, jeg kender godt de der maskiner, hvor man fx kan få kakao og sådan noget. Det har vi på universitetet. Så står vi derovre, så er jeg ved at købe en kop. Og så er du ved at købe en kop? Ja, så ligger jeg en tier i. Så siger maskinen ukendt mønt. Og så har han bare valgt at være et røvhul. Ja, så åbner han sig op, så tænker jeg, okay, nu smider den min 10'er ud igen. Så smider den 5'er ud, sådan. Så det faktisk fået halvdelen tilbage, det er bare ondt. Ja, sådan, den vidste ikke, hvad min 10'er var, men den gav mig en, så gav man bare et 5'er i stedet for at få tilbage, sådan.
Det er bare en ond maskine. Sådan, du må gerne give mig de 10 kroner igen, ikke? Sådan, du kan ikke finde ud af, hvad det var, så skal du gerne give mig det tilbage igen. Sådan, det gjorde det ikke. Det gav mig bare et 5'er i stedet for sådan. Fuh, der har de stjålet 5 kroner fra mig. For tænk, hvis det var en person, der var i maskinen, og bare havde lyst til at være en lille troll. Det kunne godt være. Er det meget sandsynligt? Det er meget, meget sandsynligt. Hvor meget birketræ har du nu? Jeg graver lige det her træ væk, så finder jeg lige ud af det. Graver det væk? Jo, den her gang går langt ned. Har du fundet en gang? Lige her. Jeg kunne lige, du allerede gået en gang. Nej, lige her. Lige her. Prøv at se, hvor langt den går ned. Jo, det gør den der. Jeg har fundet sådan tre af de her birketræ lige ved siden af hinanden. Det er ærgerligt, at birketræerne ikke kan smide æbler, men det gør de så ikke i virkeligheden. Nå, nej, det gør de jo ikke. Vidste du godt faktisk, at birketræ, at alle birketræer i et stort område faktisk er præcis det samme træ? Seriøst? Ja. At et birketræ faktisk laver et kæmpestort netværk af rode, og så ryger og så går og laver den store stamme op for roden. Åh, det vidste jeg ikke. Så de hænger alle sammen sammen på en måde. Nice. Det var sådan noget, jeg fandt ud af. Der er sådan en helt nice channel på YouTube, der hedder Vsauce. Der er alle mulige helt vildt awesome sådan viden. Sådan helt vildt sådan, nogle gange så sådan et åndssvag viden, og nogle gange så er det sådan like, nice. Jeg kan godt lide åndssvag viden. Det er sådan noget, der er sjovt. Sådan et, I have no clue. Hey! I have no clue! Fiske. Jeg tror, de har lavet sådan, der faktisk kommer fugle ud. Seriøst? Ligesom der var i Tagget. Det ville være fedt. Ja, det kan jeg godt huske. Vi har ikke nogen video af Tagget, fordi det er sådan lidt... Vi prøvede Tagget i sådan... jeg tror, det var en halv time, så vi spilte det ikke ret længe, og så, ja. Så, det var altså ikke rigtig det værd. Okay, Svisk, hvor er du? Det er lidt for sent, Svisk, fordi jeg er gået langt væk. Du er her. Nej, jeg gik langt væk. Nå. Jeg tror faktisk, det er herovre. Nej! Er det den her? Den er dyb nede. Hvor er det? Det er ret dybt. Hvor er du? Jeg er her. Hvor her? For jeg har fundet en anden en. Er du inde nede i den nu? Nej. Nå, okay. Robin Sams er forvirret. Jeg kan slet ikke finde dig. Der er også den her engang. En dybben her. Sviske, hvilken vej gik du? Robin Samse er låst i skoven. Find sammen, Rita. Hvor er Holger? Ja, lidt op. Jeg kan godt lide, at jeg så sådan et billede. Så var der sådan mega forever alone Holger, hvor der var sådan... Ja, men hvor ingen spørger, hvordan har Holger det? Jeg er nødvendig, som var sådan pisse ked af det. Det er faktisk rigtigt. Jeg ser den ikke dyb. Det er fanden. Vi skal prøve at gå derned bagefter. Ja. Fuck, der er mange steder. Der er mega mange grotter i vores område. Man har bare lyst til at grave sig ned i dem alle sammen og undersøge dem. Men det er sådan lidt, vi skal først være i sit hus. Det er lidt træls, men man vil gerne se det. Nå, så du synes, det er træls. Vi bygger et hus. Du kan bare blive fri, kan du? Ja. Yeah. Nej, det kan jeg jo ikke få ind i. Det bestemmer jeg, der skal være et hus. Jeg synes, at vores kawaii numsehus var rigtig hyggeligt. Det var mega nice. Det var numset. I see what you did there. Yeah. Det var lidt poopy. Ja, der var lige nogle kister, som vi imidlertid kan ligge i, så fjerner vi lige de her klamme blokke. Kist. Sådan her. Jeg har også brug for at lave nye pickaxe og svær. Så jeg kommer lige op igen og får fikset det. Hvad er det, vi skal have lavet fra starten af, Sviske? Et fucking kort. Et fucking kort? Ja, men det er smart, hvad det nu er. Hvis du har et kort, ikke? Kan du se, hvor vi hinanden er. Ja, man kan se, hvor hinanden er på kortet. Det er smart. Det er praktisk. Det skal vi have. Især fordi vi altid bliver væk fra hinanden. Ja, du har det med at løbe sådan lidt ud over det hele, sådan like la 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 la.
La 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 la. Jamen, det er sådan, du gør. Har du aldrig nogensinde hørt dig selv? Jeg har aldrig nogensinde hørt mig selv. Jo, du har. Du har set, ja. Du har set din egen video på YouTube. Har jeg nu det? Ej. Ja, du. Jeg synes, det er mærkeligt, når man gør det. Jeg ved ikke, hvorfor det virker bare underligt. Jeg ved ikke, jeg kan godt lide at se videoen, hvor vi så spiller Minecraft og sådan noget. Det synes, det er hyggeligt. Altså, det er meget hyggeligt at så se og sådan noget, men det er alligevel sådan lidt mærkeligt at tænke på, så sagde jeg lige det-agtigt. Har du ikke styr på, hvad du selv siger, hva'? Nej, nogle gange tænker jeg ikke, før jeg taler. Og jeg har lagt noget i kisten her. Det er bare mega. Prøv at se kisten. Vi kunne godt bruge en større kist. Jamen, der er en kist derovre også. Det er lige nu, det er bare lige inden, imens vi bygger, så den bare lige får lægget det hele i. Ah, ja, okay. God idé, så ligger også lige mine ting i den anden kist. Bare så lige, så der ikke er så meget rod. Det er sådan lidt huller til bulder-agtigt. Huller til bulder? Du kommer til at hade det her. Hun er meget ordensmenneske, for I lige ved det. Jeg har meget ordensmenneske, jeg godt lide. Det er en god ting at gøre sådan lidt rent og få det hele til at se meget mere indbydende ud. Se, så har jeg en fordel. Hun bliver god til get to the kitchen. Fuh! Ja, du gør det. Du har godt trænet nu. Okay. Nej, Svend, se ånd! Din fuh! Åh, hej Zowie. You better be sorry! Jeg vil være kendt, vores chokoladehus. Tviske, det her det er ikke Hans og Grete. Det var et pancakehus, var det ikke? Nej, det var et slikhus. Forhåbentlig. Se. Det ser nice ud, det ligner hvid chokolade. Det ser meget pænt ud med den her farve, og jeg har også stadig meget. Perfekt, jeg har også rigtig meget af det. Lige her, skal der ikke være sådan altan-agtig noget, sådan helt vildt nice? Så kan vi få sådan en fin udsigt. Problemet er bare, at min udsigt bliver ødelagt, fordi jeg ikke kan se i afstand og sådan noget. Hey, Sviske, skal gulvet så ikke være en anden farve? Jo, det skal også være en... Hvad skal gulvet det være lavet af? Murstol. Skal det være lavet af dem her? Det kunne man også gøre, så ser det sådan mere indbydende ud. Sådan, at det er lidt forskellige farver. Sådan, at så går gulvet ud af her, sådan til at lave en altan. Og så kan vi lige sørge for, at det er beskyttet. Det lyder fint. Hvordan skal det sådan være med det her? Fordi lige nu, hvis vi gør det her... Du kan godt se her, ikke? Det vil se lidt mærkeligt ud. Hvordan skal den sådan bukser her? Skal den bare gå herfra, hele vejen herhen? Og så gå hele vejen herhen? Ups, det faldt. Nej, måske skal huset ikke være så stort igen, fordi hvis vi skal lave en ekstra etage, så har vi jo allerede meget plads. Bæh. Jeg synes allerede, den har størrelse fin, Sviske. Det skal se luksus ud. Men Sviske, den har størrelse fin. Nej. Din størrelse er ikke fin. Så siger jeg tyk, hva'? Ja, du er meget tyk. Åh, Svens. Du kalder mig tyk. Det er du. Hva? Ja. Har du set min krop? Ja. Jeg er ikke tyk. Hvad er I fra? Nej. Hva? Her skal jeg sige det samme om dig, okay? Nej. Okay, vi er mærkelige. Ja. Det var sådan nogle ting, som nogen bare ikke vil forstå. Jeg tror, alle forstår det. Men vi er mærkelige. Ja. Ej! Se, så er der dør. Du kan ikke få mig væk her. Se, Svisk. Du kan godt se, hvad idéer, ikke? Nå, jeg kan se en flyvende flagmus. Kommer der også flagmus her om aftenen, natten, herovre? Måske. Jeg troede kun, de var i grøn, hvor de var. Det regnede jo egentlig også lidt med, det var kun. Nej, så synes flagmus, jeg synes, det er rart, de er der. De giver sådan en stemning. Jeg kan lige synes, det er rart, de er der så direkte. Har du mere normalt træ, Svisk? Tror jeg lader det i kisten. Jo, jeg lader det i kisten. Må jeg få? Nej, hvad vil du give for det? Hvis du lagt det i kisten, det er nemt at stjæle for mig. Åh, du har taget det, har du ikke?
Jo. Tak. Jo. Så laver vi lige en dør. Og så laver vi nogle af de der... Af de der, hvordan det hedder... Hey, så luk dig op! Ah, det er ikke sådan... Nå, nej, det er jo ikke sådan, man laver dem. Hvad er det, du vil lave? Fordi jeg er i gang med at lave de der kalender. Så vi ikke kan falde, så vi ikke falder. Når vi står derude, rak, lort, så står vi bare der, sådan lige så falder vi ned. Sådan, det er ikke så godt. Så glår vi at sætte døbe høbe ud. Ja, så ser vi bare sådan, så dør vi. Jo. Ja. Hvor bliver du af? Kom, der er du. Kom, der er en tankensviske. Åh, det ser flot ud. Det ser meget sådan indbydende ud her. Jeg kan godt lide sådan noget altan noget. Jeg skal lige have et crafting table med, fordi jeg har tænkt mig at gøre det lidt pænt også. Prøv så. Vi har også en hyggelig altan i virkeligheden. Har I altan? Eller ikke altan, men vi har sådan en lille... Det er ikke sådan altan-agtig sviske. Er det ikke sådan en lille terrasse? Også det, som jeg har ødelagt permanent for dig. Ja, du har. Det er ondt gjort. Han har fået mig til at shit bricks over noget, som jeg aldrig nogensinde har lagt mærke til i hele mine år, hele mit liv, som jeg har boet i det hus. Ja, der har jeg bare sådan sagt, ligner det der sted ikke lige en vis ting? Og så er det bare sådan, det var sådan, det har du bare ikke gjort. Det sagde du, det var sådan, du sagde du bare ikke til mig. Så jeg har mindfucked hende permanent for hendes eget hus. Det er så trist. Se, svisk. Jeg laver sådan, så der er sådan, også sådan nogle pæle, som der holder den nedefra. Hvordan er det nu, man laver en kiste? Det er 8 stykker 3 rundt. Må jeg få noget af de normale træ? Du kan bare bruge det andet træ. Oh. Det virker også. Oh. Sådan altså, vi skal så to fakler herude. Åh, hvad ser her? Åh, den ser da så nice ud. Se. Jeg tænker måske, at man egentlig skal have en dør. Måske. Skal vi så bruge det normale træ på gulvet over det hele, eller skal gulvet indenfor være anderledes? Indenfor skal det være anderledes, fordi det er ikke normalt, man går på, hvad nu det hedder, går på græsset indvendigt, så det skal måske også ændres til et eller andet pænt noget. Hvordan kan vi lave et pænt gulv indvendigt? Det er sådan lidt træt, fordi vi har brugt det der træ udenfor jo. Cobblestone kunne egentlig... Hvad med det her, sviske? Det her? Dem? Dem der, men egentlig, det er ikke sjældent. Prøv at se, hvis vi det her, der var gulvet. Nej, det skal nok være de mere de der. Ja, fordi de her ser mere sådan rene ud. Så det ser her rigtig flot ud, hvis man lavede mange af dem. Lad os prøve. Sådan her. Det er faktisk ret nice med kisterne, det her. Jeg ved, hvordan vi kan ændre det. Det er Minecraft-musik lige nu, der er med mig. Det er ikke Minecraft-musik med mig, der... Vidste I godt, da vi lavede vores intro, ikke? Der var vi i starten lidt, at vi ville gerne finde noget musik, som ikke var sådan... Der var sådan noget stille og rolig musik, og du skulle gerne komme fra Minecraft af, fordi det er en fordel, fordi sådan, så er der ikke noget med copyright eller noget som helst, fordi det er sådan, det hører med til spillet, så må du godt bruge det. Også i det hele taget Sears, eller hvad nu han hedder, et eller andet 188, eller hvad fanden han hedder, nej, det er Sears 188, fuck. Men ham, der har lavet musikken til spillet, han giver det gratis ud og sådan noget shit. Så skal jeg sørge for gulvet, hvis du giver mig dine bricks? Altså, vi skal have smeltet det hele. Du har lagt ovner det her på det hele. Sviske. Okay. Vi skal smelte alt det cobblestone her først. Sviske mangler nogen. Og der mangler også nogen her. Fordi vi kan så godt lave mange, fordi vi kommer til at bruge en del. Hvordan skal overetagen så være med de der sten? Ja, skal vi ikke sige overetagen? Det er der, vi skal have vores underverden. Eller det kunne være i kælderen. Vi er også en kælder? Det ved jeg ikke. Så længe vi ikke falder ned i en grot. Vi tænker stort. Bogstaveligt talt stort. Ja. Sviske, synes du det her, den her idé her, du ved, den her vi har med at lave dem her i alle enderne, vil det ser ikke dumt ud? 2 sekunder. Hvad hvis man gjorde sådan her? Okay, hvad siger du? Fuck. Hvor kan det se underligt ud? Det var forkert. Jeg kom til at ramme helt forkert. Sådan her. Hvad hvis man gør sådan her?
Det kunne faktisk også se nice ud. Sådan er fordi, det, men det eneste, fordi, skal det så være sådan her også her? Ej, det ser nice ud med den der indgang her. Ja. Det ligner sådan noget dyreprint. Ja, det gør det faktisk. Men det er fint nok, det er fint nok. Hvad med, hvis man bruger normale stammer der? Nej, det synes det ser pænt ud, for det synes det er unikt ud. Jeg går ud og henter. Fuck, den der vej kan jeg ikke gå. Bold min numse. Hvad venter du hopper op? Bold min numse, så må jeg gå ud og få en gang. Kan du bolle din numse? Nej. Okay. Det er ulækkert. Der har jeg ikke lyst til. Så løber vi ad, og jeg henter vi på mine ting ved forskud. Hvad sagde du? Jeg henter mine ting på forskud, fordi jeg løber ud. Oh. Og jeg får no glue. I have no glue. Henter de nogle stammer? Du har ikke noget lim. Mhm. Mhm. Det er fordi, mit lim er tørret. Oh. Oh yeah, oh yeah. Vi håber, I derude ikke kan lide vores episode, hvor vi sidder og arbejder. Fordi det der har I altid spurgt så meget om. Yeah. Selvfølgelig er der altid nogen, der vil være sådan lidt. Så kan I bare skippe det. Ja, yeah. Så må I bare et eller andet. I må skide på videoen, så. Ew. Det må I ikke, det er ulækkert. Det er meget ew. Fiske, det ser faktisk ret nice ud, hvis man bruger træstammer. Det er normale træstammer indeni, som kanterne. Hvordan er det? Okay, nej. Okay, vi gør det med lavet lidt suge, ligesom vi var planlagt. Fiske, hvordan er det, når man laver de der flotte bricks? Man blander bare fire af de der... Fuck, nu står du der. Fuh, du skal ikke have dig igen. Fiske? Ja. I'm sorry. Jeg tror lige, jeg kunne få dig til at hoppe ud. Du tager bare fire af de der sten, og så laver du dem bare til en firkant. Oh. Jeg prøver lige. Ja! Det kunne jeg! Så kommer jeg til at smide den anden. Sådan, det er sådan, man laver dem. Det var meget nemt. Ja? Så begynder jeg også at lave gulvet imens. Fordi så sådan lidt, så laver jeg også noget. Nå. Jeg sørger for det beskidte arbejde. Sådan der. Det eneste, nu skal vi lave en overetage også jo. Hvordan skal gulvet være i den? Skal det være de der mere mørke planker og sådan, så det faktisk sådan, måske giver mere mening? Er det i hvert fald en over... Jo, det synes jeg, vi skal... Skal det være helt mørke planker? Vi kan få endnu mørkere. Nej, vi skal ikke have alt så mørke. Svenske, du bruger en pickaxe til at grave i jord med. Ups! Prøv at se her. Skål. Gævle. Se. Meget hurtigere. Værsgo. Det må godt beholde. Kaldte du mig lige en skål? Nej, jeg siger skål. Værsgo. Nej, fail. Jeg siger, værsgo. Her er en skål. Du må godt beholde. Jeg går lige ud til, der er den der jungle ved siden af, jeg går lige ud, fordi jungletræ er vist meget mørkere. Ja, det er dem, der har det. Hvor det trist og regner. Ja, og vi har ikke bygget tag endnu. Nu bliver vores Minecraft-figur syge. Jeg er allerede sådan, achu. Er du lidt achu? Ja. Vi skal ikke lige passe på med at lave gulvet, fordi der er nogle steder, hvor det faktisk er hullet. Ja. For jeg var også lige ved at så falde ned og var sådan lidt, jeg lægger op igen. Ja, træet for jungle er mere sådan brun-agtigt. Nej. Nej, ikke. Jeg kan jo lade skidt på det. Det er altså lidt mere brunt i det. Fordi så vil jeg lige se, hvordan det ser ud. Så kan jeg komme lige tilbage igen. Okay. Pas på trinet, ellers falder du ned. Så vi skal lige kunne se nice ud, hvis man erstatter de der lapis lazuli blok, vi har lavet, ikke med guld. Det kunne vi faktisk godt, ja, så lidt vi bruger næsten aldrig guld til noget. Den der guldfarve der er sammen med det hvide, træ, vil se nice ud. Problemet er, at vi har kun to guldblok. Sviske, du har slet ikke lavet gulvet endnu.
Jamen, det er fordi, jeg ikke har fået nok frugt til, fordi de ikke har brændt endnu. Jeg er i gang med at lave flere. Jeg havde forventet, at jeg kom tilbage, og så var det hele bare færdigt. Får jeg en straf nu? Ja. Hvad er det? Rape. Igen? Igen? Så... ja, det er vores normale straf. Det er altid en god straf. Ja, det er noget, som vi er vant til nu. Hun er vant til det. Du også. Okay, hun brokker sig om det. Hvad mener du med, det er han også? Hvad er det, du prøver at sige? Aha. Jeg har lavet bricks. Ikke bogstaveligt talt. Siske, hvor skal opgangen være? Det er et godt spørgsmål. Her? Det er fint. Der kan bare være en i hver side. Jeg ved ikke hvorfor, men det med at lave et hus, det minder mig lidt om Sims. Faktisk. Fordi der plejer man jo også altid at lave hus, og så husk også at lave ordentligt gulv, og sørge for, at der er god tapet på væggen, sådan en flot farve og sådan noget. Det er virkelig meget Sims. det er bare sådan, det er pigestof, det der. Sørge for, at der er en pæn farve tapet på væggen. Yep. Nå, så feminine er heller ikke. Jo. Er det meget feminine altid at bøves? Nej. Det er ikke særlig feminine, Sveske. Undskyld. Du må hellere få fikset dig selv inden for det område. Nej. Så jeg sur. Jeg kan godt lide noget sådan. Det gør det, du er lidt en grisbas. Nej, Sves. Eller lidt du meget. Se. Ja, se gang. Jeg laver lige nemlig sådan et ekstra underlag, hvis vi nu kommer til at så smadre en af vores brick her på gulvet, som ikke falder ned. Så jeg lige laver sådan et ekstra lag med dirt. Dirty? Dirt. Der er vand under os. Ja, det havde jeg godt opdaget, da vi lavede det. Ja, nemlig. Ups, så lukker jeg stedet af vores trappeskemaer. Og jeg kom til at fail med trappen, den er ikke høj nok. Åh. Sådan her. Se. Skal vi ikke slå regnen fra? Jo, fordi den gør en meget emo. Åh, så jeg skal få lyst til at skære dig selv. En lille smule. Så kan du høre DJ Blues. DJ Blues? Det var den der sang, vi snakkede om sidst. Den som folk, den som vi spurgte, sådan var sådan lidt like, hvad var det nu den hed? Nå. Som du ikke har hørt, og den er pisse fucking nederen. DJ Blues. Ja, det hedder den. Og den er bare mega trist, fordi det var sådan like, jamen jeg sidder bare sådan og tænker, hvad, hvis du hører den der længe nok, så begynder du at skære dig selv. Så fucking dårlig er den. Så der er faktisk nogen, der godt kunne, var der nogen, der fortalte dig det, eller vidste det? Ja, der var nogen, der var mange, der har fortalt i kommentarerne, hvis vi skal i videoen. Det er faktisk ret sjovt, men sådan, jeg kunne slet ikke forstå rigtigt, hvad du mener, så det er sjovt, at andre forstod det. Det er så åbenbart bare for efter, hvad det var, jeg vil sige. Det er fordi, vi har nogle kloge seere. Ja, det er nice. Det er også sindssygt, at den sidste ekspedition, altså episode... Hvad er det nu? Episode 1? Har fået like 3.000... Nej, snart 3.000, ved du, men den har fået 2.500 views på en dag. Fuck, der var også rigtig mange, der ventede på den, fordi det var en helt ny sæson, jo. Jamen, det er virkelig bare sindssygt. 2.500 views. Vidste faktisk godt, folkens, jeg har da måske kendt Robin Kaja, at den her kanal faktisk er større end Robin Kaja. Og Robin Kaja er altså, meget i forhold til, hvor mange views den får hver dag. Mm. Men Robin Kaja stiger stadig ved kortet med subscriber. Men det er ikke ret langt væk fra, fordi Robin Samse stiger ret eksplosivt. Det er ret fucked, men det... Det sjove er, at vi havde aldrig nu sådan regnet med det, hvis det er så hurtigt. Nej, vi var bare sådan lidt. Vi lavede bare den her kanal for sjov, gjorde ting sådan lidt. Hvorfor ikke? Det er bare så at sige, at snakke et random og sådan noget. Og så ender det med, at vi faktisk gør det til noget større. Ja, især med, at vi har lavet så meget ud af den her sæson. Med vores intro og alt det der. Ja, nemlig. Og det var også det, vi hele tiden nævnte, det der med, at vi skulle have en masse ting glæde klar. Det var vores intro, og det var vores... Thumbnail og alt det andet. Design og sådan noget. Der var en masse ting, der lige skulle være klart til, når vi lavede den her.
Var der også nogen, der spurgte mig, hvor jeg havde lavet det henne? Altså, figurerne, det er Photoshop CS5. Jeg kan ikke se, hvorfor folk er mega sådan, oh my god, hvorfor er du ikke CS6 sådan? Altså, jeg kan godt overleve med CS3, fordi den er også god. En anden grund til, at du ikke har CS6, det er, fordi du crashede på en computer fucking konstant. Også det, men det er sådan lidt, ja, altså, hvis, altså, jeg kunne godt sige ja til CS3, fordi det er sådan, jeg kunne ikke se noget problem i det. Den var også ret god. Jeg synes faktisk næsten den bedste, det er CS2. Og hvad bruger du så ikke for det? Nu har jeg CS5. Men det, jeg godt kan lide ved CS6, det jeg godt kan lide ved det der med de der brush og alle de der andre, de er hvide, og så er baggrunden sådan sort, så det gør det meget nemmere at fokusere på farverne, når man tegner. Kan man ikke indstille det i noget name? Nej, fordi i CS6 er det helt nyt, det der med, at farverne er mere mørke, og de der brush, de er sådan hvide, når man ser dem i eksempeldimsen. Så det er sådan lidt, ja, øv. Og jeg kan ikke lide, at jeg skal tisse. Det er en dejlig info. Ja, ikke? Så folkens, I må lige leve med, at jeg sidder og glor på Samrita. Den er god. Åh, jeg er ikke så god til at underholde jer. Alene i hvert fald. Jeg håber, han skynder sig. Hvad skal vi sige? Okay. En med til det her, folkens. At I skal sige ordet. I skal sige ordet. Hvad skal I sige? I skal sige natlampe. Fordi hvis I siger natlampe, så altså, I skal sige natlampe, fordi så vil det betyde, at Sviske er en noob til at spille Minecraft. Så hvis I siger det, så vil han ikke kunne forstå noget som helst, hvorfor I vil begynde at sige natlampe. Jeg kom lige på ordet, fordi jeg lige skal kigge på min egen natlampe, så det er sådan lidt. Ja. Yeah. Så det går lidt sjovt, sådan lidt, at han ikke opdager det. Og jeg tror snart, han er tilbage igen. Hej! Mig, mens jeg var væk? Ikke noget! Hun har sagt noget, har hun ikke? Nej. Jo, du. Nej. Jeg kender dig. Du er en natlampe. Ah, er en natlampe? Og du har brugt stol. Ja. Det er træls, man ikke kan sidde på dem. Jo, man kan, se. Hvis du sidder her. Men man står jo op. Så kan man også du er så dum. Svensk, er det ikke flot? Det ser meget rummeligt ud. Rummeligt? Svensk, det her er altså ikke rummet. Rummeligt. Og se, det ser nice ud. Vi mangler bare noget glas, så vi kan lave vinduer og sådan noget hister. Ja, det må! Hopper du lige ned udover? Kun hernede i huset. Jeg troede, du hoppede sådan like sådan her. Fuck. Fuck, det er egentlig et ret stort hus, vi har. Man kan også se, der er en del steder, hvor vi skal have kæmpe vinduer. Kan du se, det bliver mega nice, og så skal overetagen der, hvor vi sover. Hvor der bare er sådan en like skyhimmel. Det kunne være fedt. Okay, skyhimmel. Nej, jeg kom til at høre forkert. Sådan like, altså, jeg tænker... Skyhimmel, det er trist. Skyhimmel, det er sådan like Captain Obvious. Hvad er himlen så? Okay, ja, men det himlen er lavet af skyer. Just look at this. Men prøv at tænke også, hvis dem her oversvisker, dem her ude, hvis de har blevet erstattet med guld. Det kunne være fedt. Og dem der, og måske sådan, at det bare er sådan helt vildt for gyldt. Det kunne være nice. Det ligner så... Oh my god, du skal ikke fare for, du skal smadre din nu. Jeg snyder. Ja, du gør. Hvis du godt, du ikke længere bare kan slå en dør og få åbne den. Skal vi ikke også lade dig en spørgsmål? Jo, men hvad skal det være? Okay, hvad undrer vi os over? Fordi nu har folk svaret på det der med, hvad det mærkeligste det er, de har haft på hovedet. Sådan, man kan godt se, at folk de har faktisk også haft ret mange dyr på hovedet. Ligesom jeg og sådan en høne.
Eller en lille kylling. Ikke en høne, hvor jeg var ret stor. Han lægger et æg på mit hoved. Jeg kan godt lide alle dem, der sagde, at de har haft et æg på hovedet. Så tænker jeg sådan lidt, har de så fået klasket et æg på hovedet? Eller har de et æg på hovedet? Fordi det der med et klask vil være lidt mindre positivt. Okay, jeg har den spørgsmål. Hvad er det mærkeligste, eller det mest usædvanligt, du har spist? Det kan være alt fra en kakelak til tørt hundemad, eller lort, eller et eller andet. Jeg håber ikke, du vil sige en kakelak, så. Jeg har spist en hundekiksbørn. Og kattemad. Det har jeg vist også. Ja, kattemad, det var dig, der fik. Du tvang mig næsten til. Jamen, det smagte underligt. Det der mirakelbær smager kattemad. Ja, det smager kattemad. Men det er så lidt, det gav virkelig meget effekt med citronerne. Det sjove er, at mirakelbær ikke rigtig... Jeg ved ikke, effekten er ikke nær så stor, som man havde håbet. Med mig var effekten stor ved citroner, men alt det andet, det var smagt stadig af det samme. Det med citronen blev meget sød. Ja, to grunde til, at jeg ikke bemærker så meget citron. Problemet er nok, at jeg godt kan lide, når citron er sur. Det kan jeg også godt, men det er sådan lidt, man kan godt mærke, når det smager sødt, sådan slikagtigt. Ja, det blev meget, meget sødt. Jeg smagte sådan meget af slik. Ej, hvorfor kan man stille sådan dagens spørgsmål? Du kan se, folkens, hvad er dagens spørgsmål? Jeg har fundet på dagens spørgsmål. Det mærkeligste, det mærkeligste, man har spist. Hvad er det mærkeligste, du har spist? Fuck. Nej, ikke det. Jeg kunne komme på det der med hundemad og kattemad. Jeg har spist kattemad, fordi du tvang mig næsten. Jeg vil gerne vide, hvad din kat spist. Jeg vil sige, du tog det. Jeg vil vide, hvordan din kat smager sådan. Det håber jeg da ikke. Du får ikke lov til at spise min kat. Den er også alt for sød til det. Den skal bare krammes. Okay. Det er bare sådan en vandrende hårbold, det er så sødt. Det var hun elsker bare min kat. Det er bare så tyk. Hvad er det mest mærkelige, jeg har spist? Hvad er det mærkeligste, du har spist? Dig! Okay, ej. Ja, fordi bare vent. Lige pludselig så sker jeg det op og tilbereder det. Er jeg så sådan en, der skal sættes på grillen og have et æble i munden? Nej, ikke æble. Det er for mange. Det er for meget. Det er ulækkert. Så bliver du vegetar. Du skal ikke være sådan noget vegetar nu. Det er mest mærkeligt. Jeg ved ikke rigtigt, om der er noget mere mærkeligt end kattemad. Du har heller ikke spist nogen kryb eller dyr eller noget. Jeg har ikke ret. Har du lyst til at prøve at smage en kakelak? Altså, hvis den er tilberedt, vil jeg gerne prøve. Seriøst, vil du gerne prøve at spise en kakelak? Kun hvis den var tilberedt. Ikke sådan rigtig rå en. Hvis det var sådan en, der var død og var tilberedt, så ville jeg gerne prøve. Jeg kan faktisk godt komme på noget andet, der er mærkeligt, jeg har spist. En typisk delikatesse i Paris. Jeg har spist snegle. Det har jeg jo også smagt, snegle. Det der typiske, hvor de faktisk er i skallerne, hvor de rigtig skal tage ud af skallerne, og sådan, hvor de er tilberedt. Det bliver jo i Paris. Så det har jeg smagt. Fuck, hvad er det mest mærkelige, jeg har smagt så? Jeg ved bare, at snegle, de er meget gummiagtige. De smager af tilberedt blæksprut. Blæksprut smager mega godt. Så vil du blive snegle. Det er bare mega svært at få dem ud af skallerne nogle gange. Ej, hvad fuck? Det er virkelig trist, at du sidder der og kan fortælle alle mulige mærkelige ting, og jeg tænker bare, at jeg kan spise katmad. Nå. Sådan, ej, hvad har jeg spist som underligt? Du har også været i mange andre lande. Har du ikke spist noget anderledes der? Jeg har været i... Jamen, det er i Brasilien. Hvor meget mere anderledes er sådan noget pølse, som der smager helt vildt, sådan helt vildt også med hvidløg og sådan noget, og sådan helt vildt fedtet og sådan bare mega om. Pølse? Jamen, det var sådan noget pølle. Nå, det var mega sindssygt lækkert. Det var bare, hver eneste sted, vi var der, ud af det. Så der var ikke andet i Brasilien, eller Barcelona, eller Holland, eller noget? Sushi? Okay. Ej, det er jo ikke mærkeligt. Det er sådan mere noget standard noget nu jo. Ja, yes, sushi, det begynder at blive meget standard i Danmark. Det sjove var, at den første, jeg smagte, det var sådan noget med noget tang, og jeg fandt faktisk ud af, at det sted, jeg ser, hvor jeg prøvede at smage det, det var et rigtigt... Jeg fik et chok!
Fuck, jeg fik en choksflask. Sviske, det er det, der sker om natten med dig. Oh. Har jeg lige ødelagt din søvn? Jeg vil ikke kunne sove i nødt til, hvis jeg har oplevet den der æderkop. Oh shit, der er en creep! Den skal ikke sprunge vores hus. Der er ikke sprunget noget, vel? Jo. Har den? Prøv at se. Den sprang. Fucking bitch. Bitch direkte. Den har lige sprunget vores indgang. Den. Åh. Den fucking fu. Den mega fu. Jeg ved ikke rigtig, hvad, om jeg har spist noget, der er værre det der. Du har ikke spist en plante. En plante? En eller anden mærkelig plante. Altså okay, eller? Men har vi alle sammen spist papir? Ja, da, jeg kan godt finde på at spise papir, når jeg er sur. Hvor lang tid siden er du spist papir sidst? Ej, meget lang tid siden. Godt, for det betyder det ikke at være sur. Nu skal jeg meget til, før jeg bliver sur. Det ved jeg. Okay. Ej, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg har spist mere mærkeligt. Oh. Dammit. Men det kunne være spændende at høre, hvad andre havde spist, som er bare mærkeligt. Men sådan lidt nu er jeg kommet på kattemad, hundemad, og så snegle. Incoming. Det er også snart godt smag frølår. Incoming folk, der siger, jeg har spist en lort. Det er der så meget, jeg vil sige. Ja. Det vil jeg så meget ved med, der en, der gør. Nej, jeg har spist din mor. Jeg har spist din lort, som er tilberedt. Med 25 slags krydderier på. Ja, og så lige lidt drys. Svask! Svask! Hvad var det egentlig, vi... Du må ikke voldtage mig! Jeg tror ikke rigtigt, vi kan nå meget mere. Hvad er klokken? Ja okay, det tror jeg heller ikke, vi kan. Så vi løg ikke, da vi sagde, at det blev en kort episode, bortset fra, at den faktisk var 45 minutter. Host. Men vi nåede ikke så meget. Eller jo, vi har faktisk nået en del. Vi har halvt færdigt hus. Vi har faktisk et halvt færdigt hus, ja. Hun er, vi skal stadig have mange materialer og svæske. Mhm. Jeg har bemærket en ting, vi kommer til. Det her skal være guld. Alle de der kanter skal være guld udenfor. Med andre ord, vi skal samle masser af materialer. Og det nemmeste, og det gode er, at vi har en skov, vi har en jungle, og guld det er altid nemt at finde. Ja, så vi skal ud og finde guld nedunder. Vi er på guldjagt og ikke diamantjagt næste gang. Ej, vi skal også have diamanter, fordi så vi kan få fat i noget diamond tools. Det er rigtigt nok. Og vi skal finde en masse sand, så vi kan lave glas. Det skal vi også, ja. Se, der er masser at lave. Masser af arbejde. Så lidt tid. Hey, har du egentlig lagt det der map ud? Nej, det har jeg ikke. Endnu. Det skal vi også lige have gjort også. Ja, jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg vil lægge det ud, om jeg bare vil lægge et link i den her video. Det kan du godt, ja. Ja, det kan jeg også godt. Og så måske lave sådan en hurtig information til alle sammen, som måske ikke lige ser den her episode. Og så sige sådan til jer, der gerne vil se med og sådan noget, så bla bla bla. Ja, bare lave det som en separat video eller sådan noget. Ja, nemlig. Så ja, anyway, folkens, vi vil nok sige mange tak for at I så med. Mange tak for at I så med. Vi håber, det var interessant, selvom det bare var en byggeepisode. Ja, bygge edition. Men nu er det jo også sådan, nu er det jo ikke sådan, at der er folk, der har tænkt, ej, vi vil ikke se at bygge. Der er flere, der faktisk har tænkt, hey, vi vil gerne se at bygge. Så hey! Nu har jeg fået lov til, at der kommer en ekstra episode, hvor vi så også får bygget lidt mere og sådan noget. Så. Ja. Nogle gange så skræmmer dit ansigt der mig i Minecraft, det der med, at lige pludselig bare sådan, så den hoved falder bagover, og den sådan brækker af. What the fuck sker det ser så dumt ud. Og du bare sådan prøver at hoppe rundt for ligesom at få holde det på pladsen. Så ja, folkens. Mange tak for at I så med. Mange tak for at I så med, folkens. Hej hej. Hej.